Hvor er det grin? Hold da kæft, mand. Der skulle have været det. Der skulle også have været det. Hvis jeg havde haft den, så havde jeg tændt. Fuck, du til grin. Hold da kæft, mand. Har ordentligt meget vind. Ja, klar. Og der var ikke en vind, der rørte sig. Okay. Vi forbliver anonyme. Den er med. Oh, shit. Den er med på. Kommer der ikke nogen røgskig, mand? Ja, jo. Det ender med. Jo, det bliver ordentligt fat sådan der. Ja, det kan du så ikke. Du kan ikke sætte det ned i hullet. Sådan den her. Ja, den skal jo komme opad jo. Der er ikke så meget vind her, nemlig. Det er ikke smart at gøre det ved en træbænk. Hvad med eventuelt? Ja, jeg tager den her. Ja, god idé. Og så læg den lige sådan Ja. lidt tæt for de andre. Hvor den er der sgu? Shit. Prøv at høre til lyd. Hej. Hvad sker der? Sådan der. Lad os se. For satan, vi hører! Fuck, det gik hurtigt!